skal man bruge de observerede og de forventede værdier, for ligesom at regne ud, hvad forskellen er. Og de observerede værdier, det bliver markeret med et O, og de forventede med det, logisk nok. Og hvis man så tager ud fra vores eksempel herovre, så kan man sige, at de observerede er 98, som så bliver minuset med de 88, det er 2 flotte 8-tal, som bliver sat i anden, og så divideret med det forventede. Og det gør man så med alle sammen, og så plusser man ligesom med alle de tal, man har. Det vil sige 102 minus 112 i anden divideret i 112, og så videre derudad. Når man så har regnet sin teststørrelse/q-værdi ud, så sætter man det ligesom ind i et, sådan, man sætter den i forhold til noget for at finde ud af, om det kan bruges, den hypotese man har. Man sætter det i forhold til den kritiske q-værdi man har. Og hvis man vælger, at man har et signifikansniveau på 5 og har en frihedsgrad, og det har vi, så skal det kritiske q-værdi være 3,84. Og hvis ens værdi så ligger under den kritiske q-værdi, så bliver den godtaget til at være en H0, og hvis den ligger over, så bliver den ikke godtaget, så bliver den forkastet. Så er det en dårlig værdi.